Jeg vil bare lige vise jer det her. Se. Det her, det er vingerne. Og det her, det er spidsen. Vingerne holder den oppe. Spidsen, den skærer i luften. Se. Og prøv lige at se, hvad man også kan. Prøv lige at se her. Se. Op i håret. Egentlig må jeg slet ikke putte dem op i håret. Der kommer bare lus med ombord. Det siger Panama. Jeg synes bare, de er så flotte. Synes I ikke, de er flotte? Og der står noget på dem. Prøv lige at se her. Der er spidsen, og der er vingerne. Vingerne skal den bruge, når den skal flyve, og spidsen, der skal den skære luften over. Og så er der ord. Der er ord inde i den. Det er ligesom dem alle sammen. Prøv lige at se her. Prøv lige at se her. Kære Gud, i dag så jeg en lille hund og en stor hund slås på gaden. Jeg vil gerne vide, hvem af dem du holdt med. De bedste ønsker fra polyester. P.S. Den store vand, det er fra polyester. Polyester, hun kan godt lide hunden. Hun har også en hund. Men der er ikke nogen, der vil passe den for hende. Folk siger, at den har for mange tænder. Der er også det her. Kære Gud, er livet hårdt, eller er det bare noget, jeg bilder mig ind? Med venlig hilsen, Panama. Panama, det er hende, der sover herovre. Jeg kan lige vise jer hende. Panama, du skal lige vågne. Der er nogen, du skal sige hej til. Gå væk. Du skal lige sige goddag. Panama! Hvad helvede laver du, din klovn? Pis! Du skal se ind i kameraet. Og man må ikke sige helvede. Det har du selv sagt. Eller pis. Vi skal holde op med at falde i søvn her. Det er ikke en god idé. Jeg skulle have været derhjemme. Kig lige i linsen. Hvilken linse? Filmer du mig? Hvad sker der? Hvorfor larmer I? Du skal ikke filme mig, når jeg sover. Det gør jeg da heller ikke. Hvad filmer? Ikke nogen. Ikke mig. Vi falder i søvn igen. Og jeg har lige sagt til Pantomime, at vi skal holde op med at falde i søvn her. Det er ikke en god idé. Det er altså jer, der sover. Jeg har slet ikke sovet. Altså, du må altså ikke filme mig, før jeg er klar. Jeg bliver så hævet rundt om øjnene. Jeg har pølseøjne. Falder vi i søvn her, så sidder vi fast. Det er alle de spørgsmål. Der er så mange spørgsmål. Altså, jeg var også hævet kinder. Men selvfølgelig er der mange spørgsmål. Hvad har du regnet med? Hold kæft, man sover dårligt her. Og gå nu væk med det kamera. Hvorfor kan du ikke bare opføre dig almindeligt? Jeg opfører mig da almindeligt. Hvorfor helvede filmer du os så, når vi sover? Det bliver da verdens kedeligste film. Hov, nu sagde du helvede igen. Sikke mange fly. Altså, hvor er der mange fly? Jamen, vi er gået helt amok i nat. Altså, der er den største bunke lige her. Ja, og der er en masse her, der ikke engang er foldet endnu. De plejer altså ikke at være så sure. Min ryg. Åh, det
Det er som om den har sat sig fast. Hvad er det? Der var den! Ej, den skal du altså ikke ligge på. Så udrækker du bare fjerne. Jeg har sagt til dig, at når du er færdig med at bruge skriveredskaberne, så skal du lægge den på plads. Hvis du havde gjort det med det samme, så ville jeg ikke komme til at ligge oven på alt dit skrammel. Ej, det er da ikke skrammel. Det er den allerfineste fjer, jeg ejer. Nå, men det er den allerhårdeste fjer, jeg har ligget på. Ja, der er vist en, der er lidt morgensur, lille frøken Suresen. Ja, og det er da klart. Og det var sidste gang, at vi sov her. Det er ikke sundt. Sidste gang. Sig, hør jeg rod efter. Jeg drømte noget meget mærkeligt. Ja, det var en fine. De fløj ikke. De svømmede. De svømmede nedad i havet, og alle de ord, vi havde skrevet blev til tegn. Og blev op på en sandstrand. Og jeg så bare polyesters hund på stranden og åd det alt sammen. Men det er jo det, jeg siger. Vi bliver underlige, når vi er her for længe. Hvor er polyester egentlig? Hun var her i går. Var hun her ikke i går? Jo. Ja. Det har hjulpet med at skrive det sidste spørgsmål. Hvad spurgte hun om? Det kan jeg ikke huske. Det må ligge her et sted. Ja. Der er det. Ja. Hun skriver. Kære Gud, er det rigtigt, at hvis den, som intet våger, intet vinder? Og betyder det så, at hvis jeg våger, alt vinder jeg så det hele? Det må hun nok spørge om. Ja, det er da et godt spørgsmål. Det kunne jeg egentlig også godt tænke mig at vide. Hun er derinde. Er hun? Og jeg var helt bange for, at hun var stukket af. Hun er også stadig der. Kære Gud, hvor er de mennesker, der flygter fra det hele hen? Og hvad flygter de fra? Har det noget med mig og min hund at gøre? Med venlig hilsen på de gæster. Hallo! Du skal komme ud derfra, du ødelægger flyene! Kukuk! Hørte du det? Ja, han sagde kukuk. Du skal komme ud! De fly er til Gud, og du kan lige våge på at ødelægge dem. Sig noget, Patricia! Gud kan godt lide fly. Det er ham, vi skriver til. Han kan mega godt lide dem. Patricia! Hvad skal jeg sige? Jeg falder jo. Måske du også skulle falde nogle af dem her. Jamen se, hun ikke må være derinde. Jamen, hvorfor må hun ikke det? Og hold så op med det der! Kugalugalu! Så må jeg jo selv hente hende. Vil du ikke hjælpe mig med den her? Jeg synes, du er en darling. Hvor er du henne, din møgeunge? Skal det være lige nu? Ja, jeg har ikke noget spejl. Er du blevet for sød? Kom. Nå, så kommer jeg ned til dig. Hvis du ikke er kommet op, inden jeg er talt til tre, så kommer jeg ned. 1, 2, 3. Hun er nok nede i bunken sammen med dig, kære. Nå ja, nu kommer jeg! Hvor er du henne, hva? Din lille lus. Man må ikke sige lus om andre. Kukku! Fander du ingenting? De er til Gud, og du ødelægger dem. Han gider sgu da ikke at læse ødelagt fly. Det er du da ligeglad med. Du træder jo også på mig selv. Nu har jeg dig! Vel har du ej! Øj! Så, ja, nu tror jeg, vi er færdige. Ja, og så klemmerne. Ja, her. Og halskæden.
Hvad skrev du egentlig om som det sidste i går, darling? Nå, det var ikke så vigtigt. Man skriver da ikke noget til Gud, som ikke er vigtigt. Det har jeg da sagt. Nej, det var ikke fordi, det var ligegyldigt. Jeg ved bare ikke, hvor det er nu. Kan du ikke huske det? Jo. Jo. Kære Gud, hvorfor kan jeg se gennem luften, men ikke gennem væggene? Og kan du se mig hele tiden? Og hvis du kan, kigger du så ind gennem væggene, eller gulvet, eller taget? Med venlig hilsen, pantomime. Nej, det var virkelig smukt. Ja, altså, Midtgaard, det var... Hvad vil de døvstumme sige, hvis de kunne tale? Ja, er de døvstumme de ensomste i verden? Knus og kærlige tanker, Patricia. Ja, jeg har ikke fået det endnu. Han kommer til at svare. Gør han ikke? Han kommer til at svare på det hele. Jo, men selvfølgelig. Jo, altså, lige så snart vi har sendt spørgsmålene afsted, og vestenvinden har blæst dem opad. Ja, så får vi svar tilbage. Tror I, at Gud synes, at vores spørgsmål er dumme? Nej. Hvorfor skulle han nok det? Det er fordi, at i går, der spurgte jeg, hvorfor han har givet min hund tænder, når den ikke må bide. Og i går synes jeg virkelig, det var et godt spørgsmål. Men det synes jeg ikke mere. Og jeg kan bare ikke finde ud af, hvilket papirbly det står på. Jeg har kigget dem alle igennem. Din lille lort. Din lille toiletbørste. Mega opfindsomt. Har lugtet lille toiletbørste. Jeg må altså ikke sige lort om, slet ikke om andre. Lort. Hold op. Du sagde lort først. Ja, men det er fordi, det er det, du er, når du jogger på alle flyene. Så er jeg klar til at blive filmet. Klar til hvad? Ja, altså det er fordi, at Pantomime, hun laver en film om vores fly. Ja, jeg skal være med. Men hvad med spørgsmålene? Vi er ikke færdige med at stille spørgsmål. Jeg mangler virkelig mange. Det gør jeg også. Ja. Nå, jeg troede, at I var klar til at sende dem afsted. Hvad? Det kan vi da ikke. Nej. Vi er ikke færdige. Nej. Det går jeg ikke. Det her... Jeg mangler rigtig mange. Det her, det er Patricia. Ja. Hej. Goddag. Mit navn er Patricia. Du skal fortælle dem om papirflyverne. Dem? Ja. Hvem er dem? Ja, dem der ser med. De sidder inde i kameraet. Ser de med nu? Ja. Ja, hvis der er nogen. Jeg ved ikke om der er nogen. Hallo? Er der nogen? Jeg tror ikke, det er en god idé at fortælle dem om flyene. Ja, hvad hvis de nu sender en masse? Ja, vi kan jo ikke bare bombardere Gud med en masse papirfly. Det tror jeg ikke, han vil bryde sig om. Men du kan da godt vise dem bomben. Jo. Jamen, ja, det... Jo. Det her er bomben. Den har vi lavet. Ja, altså mig og Panama og polyester og pantomime. Ja, det er vores spørgsmål. Ja. Gør jeg det rigtigt? Jeg ved det ikke. Hallo? Ja, altså, det var fordi vi havde så mange spørgsmål. Ja, jo. Jo, det havde vi. Og, ja, altså, der var spørgsmål alle vegne. Altså, prøv at se, hvor mange spørgsmål der er. Patricia, hun siger, at Gud kan svare på alle ens spørgsmål. Ja, ja, eller det sagde min mor. Min mor sagde, at man kunne sende dem spørgsmål, og så vil, hvis vestenvinden blæste dem opad, og så vil han svare. Ja, og vi venter på, at vi kunne sende dem alle sammen på én gang, for ikke hele tiden at forstyrre ham. Ja, det er bedst sådan. Ja, man vil jo ikke gøre ham irriteret. Det er jo farligt at skrive til Gud. Hvordan farligt? Er han ikke sur?
Eller, altså, eller irriteret. Ja, så vi har skrevet til Gud. Jamen, nej, det forstår jeg ikke. Og lige nu stille. Jo, det forstår jeg ikke. Det her. Her er der spørgsmål. Okay, ja. Kære Gud, hvorfor kan jeg ikke finde en kæreste? Mange kys fra Patricia. Ja. Ja, det er jo så for mig. Ja, nej, vi prøver lige noget andet. Så, yes. Kære Gud, hvorfor jeg altid alene, når de vigtige ting sker? Kærlig hilsen. Ja, det er så også for mig. Ej, det må jeg undskylde. Jamen, så finder vi bare et andet. Prøv at se det her. Okay. Herre Gud, elsker du virkelig alle mennesker, eller er der undtagelser? Nogle mennesker er vel svære at holde af. Er der måske nogle mennesker, som du slet ikke elsker overhovedet? Og hvor meget elsker du for eksempel mig? Din for altid. Patricia, den her også fra dig. Er der må være nogle andre? Ej. Ja. Så vi... Hvis der er nogle spørgsmål, man kan jo blive i tvivl. Ja. Jeg kan godt føle mig lidt alene nogle gange. Hvad så? Det er jo Gud, der bestemmer. Ja. Ja. Og også nogle gange de lidt dårlige ting. Så som dem, der har nogen, og hvem der ikke har nogen. Kan du ikke se, at hun bliver ked af det? Film noget andet. Okay. Film derover. Ja. Jamen, nej. Gå nu. Film der. Ja, ja. Nu skal I bare se her. Det er lidt sjovt. Jeg har fundet nogle af dem, som Panama har skrevet. Nu skal I bare høre her. Kære Gud, er det rigtigt, at spøgelser kunne findes, hvis man tror på dem? Og i så fald, hvor meget skal man så tro på dem, før de bliver virkelige? Med ønske om snarligt svar fra Panama! Hvorfor har du placeret en inde i mig? Jeg vil gerne have, at du hiver den ud igen, for jeg er træt af at holde den i live. Kærlig hilsen, polyester. Det er ikke mig, der har skrevet det der. Dit navn står på det. Se her. Ja. Og på denne her. Kære Gud, hvorfor bider min hund? Nogen siger, at hunde ligner deres ejer, men jeg bider da ikke nogen. Ligner den mig? På gensyn, når jeg dør. Polyester. Der kan du se, det hele handler om hunde. Det er ikke mig, der har skrevet det. Det er det altså ikke. Vel er det så. Og denne her, skal I se. Kære Gud, hvad er egentlig forskellen på mennesker og dyr? Indimellem føles det som om, at min krop er helt forkert. Er det virkelig meningen, at jeg skal have arme og ben og hjerne som et menneske? Knus polyester. Det er ikke mig, der har skrevet det, siger jeg jo. Du er bange for, at du i virkeligheden er en lille, ond hund. Jeg er ikke en lille, ond hund. Nej. Der er bider i alt og alle. Ligesom den, du har derhjemme. Og ved du hvad? Det er det, du er. Det er det, hun er. Hold din kæft!
Det er ikke mig, der er bange for alt i verden. Det er hende, der er ond. Jeg er ikke ond! Jeg er ikke ond! Jeg er ikke ond! Hallo? Gud? Jeg ved ikke, om du kan se mig. Jeg ved ikke, om nogen kan se mig. Hvis du kan, så er det altså ikke for at klage. Men hvis du nu svarede på nogle af alle vores spørgsmål, hvis nu vi ikke behøvede at folde så mange fly og vente på vinden. Faktisk har jeg aldrig hørt om, at vinden kan blæse opad. Det må du ikke fortælle til de andre. Jeg tænkte bare på, at tingene måske kunne være lettere. Kære Gud, jeg forstår ikke, hvorfor vi ikke forstår noget. Hvorfor forstår vi ikke noget? Jeg savner dig. Mange hilsner fra Pantomime.